Godmorgen alle sammen. I dag er det onsdag den 15. og ja, jeg er ikke i skole. Det er ikke så godt. Men der er en okay forklaring på det, fordi at vi har fagdag i dag, og det vil sige, at det er en dag, hvor alle lærerne, hvis man mangler timer, så kan de sætte timer ind. Hvis man har underskud af timer. Og vi havde så kun kemi, som vores lærer satte ind, 2 timers kemi, midt ind i det hele. Så det vil sige, at jeg skulle møde kl. 10, og sad fri kl. 12. Men jeg er hos min far, og det er pisse bøvlet at finde over til skolen, hvor min far er, så det kunne næsten ikke betale som alt det transport, der ville tage meget længere tid, end at være i skole. Så derfor er jeg blevet hjemme, og jeg er faktisk ikke sikker på, om Helena er taget til skole. Det kunne godt være. Det ved jeg ikke. Det kan vi nok se i vloggen, eller så siger hun det. Men ja, lige nu der skal jeg faktisk bare lave noget varm kakao til Topper, min kæreste, fordi han er syg, så han er også hjemme i dag. Han hoster og hakker, så jeg laver lige noget kakao til ham. Lige nu der er vi ved at bestille hotel til, når vi skal på ferie sammen. Og vi regner med, eller det gør vi, vi skal til Hamburg og Berlin i år. Vi udvider det, og det bliver fedt. Hej alle sammen. Jeg føler, at jeg har den her bluse på hver gang, at vi filmer en video. Jeg er kommet hjem fra skole for ikke så lang tid siden. Jeg var i skole fra kl. 10 til kl. 12. Så det kunne jeg lige klare. Vi havde 2 kemitimer. Så jeg har lige fået spist mig noget mad. Og jeg har sådan lidt ondt i halsen, og jeg har snot i næsen og sådan noget. Det er lidt nederen, men jeg sidder lige og får mig en kop te, mens jeg er i gang med at sende nogle filer til Signe. Hun skal redigere en vlog. Og hun har sendt nogle filer til mig, fordi jeg skal redigere en Q&A. Så nu skal jeg til at redigere, og jeg håber også lidt, at jeg kan få sovet en lille smule, fordi at i aften, der skal vi til Lane-koncert. De er så seje, de er pisse seje. Jeg elsker deres musik, den er virkelig god. Jeg har ikke fået hørt det hele, men jeg har lige sådan siddet og hørt nogle af deres sange, sådan så jeg er klar til i aften. Men jeg glæder mig skide meget, det bliver skide hyggeligt. Så ja, nu vil jeg lige få redigeret. Lige nu der er jeg i gang med at lave frokost, fordi nu er klokken, ja, er faktisk 2:30. Men Tobias han er først gået hjem her nu, fordi at det tog lige lidt tid at få ordnet det der med hotel og så videre. Men nu har vi endelig fået bestilt det, og det er rigtig dejligt, og jeg glæder mig. Men ja, som sagt, så er jeg ved at lave frokost. Jeg skal bare have noget hjemmelavet kyllingesalat med på ristet rugbrød og nogle tomatoes. Så ja. Så har jeg fået lavet mad, og jeg ser nybyggerne. Lidt af kikkeligere. Så har jeg fået gjort mig klar. Det var virkelig dejligt at komme ud af min hættetrøje og føle, at jeg ikke er så slasket. Nu er klokken ved at være 6, og det vil sige, at jeg skal snart afsted. Jeg skal bare lige så, man kan få kastet lidt mad ind, fordi far... Han har lavet mad til klokken 6, så jeg håber lige, at jeg kan få noget mad ind, inden jeg smutter. Og så tager jeg toget, og så kommer Lu og henter mig på stationen, og så henter vi Helena, og så kører vi afsted. Så det bliver rigtig hyggeligt. Jeg glæder mig til at se Louise, fordi hende savner jeg. Det er altid hyggeligt at være sammen med Lu. Så det bliver bare skide godt. Så ja, det er status. Så er jeg klar, og jeg skal skynde mig hen og nå toget, fordi ellers så når jeg det ikke. Og det vil ikke være godt, for så går det en halv time, før den næste tog kommer. Og det er ikke godt, og jeg snakker meget hurtigt, så jeg stopper nu. Hej. Der venter jeg på Lu, og det blæser lidt, så jeg ved ikke, om I kan høre mig. Men Lu, hun skulle hente mig på stationen, så jeg venter egentlig bare på hende nu. Jeg kan ikke lige se hende, men man kan altid kende hendes bil, fordi det er en lille mindblå Fiat 500. Så ja, må vi se, om hun kommer. Må ikke hun kommer snart? I think so, and I hope so. Ja. Men Lu, hun kommer og henter mig lige om lidt. Hun har hentet Signe. Men jeg bliver hentet om, jeg ved det ikke, 10 minutter eller sådan noget, så jeg skal lige have pakket en taske. Hallo! Okay, og så den vej. Fedt. Ja, tak, Signe. Stop!
Ej, det er også det værste parkering i verden. Ej, hvis jeg skulle lige sige det, så er på. Så klik ind på businessdanmark.dk. Hold øje, Signe. Kom, bare kom, bare kom. På se hendes hånd. Sådan der. Nej, hvor er det griner. Ej, hvor kører vi tæt på her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg kan koncentrere mig. Hvad? Jeg har jo ikke set, at jeg kører rigtig tæt på. Nå, men er det... Hvis, ved ikke, kan du gøre på? Okay, fedt. Sådan der. Kan I mærke det? Stop! Jeg kan nok ikke rigtig komme ud her, men vi holder. Ja, vi gør. Så går jeg forlæns. Sådan, tak, mester. Og nu skal jeg tisse. Kunne I lide det? Like på den her parkering med Lu. Parkering med Lu, det bliver sgu være en serie, vi lavede. Parkering med Lu, hvor vi skal parkere alle mulige steder. Men vi har fået parkeret bilen nu efter en... Vi skal også lige huske at betale. Nå ja. Så er vi kommet ind på kebabmanden. Kebabstedet. Den hedder... Passion Kebab. Min hundevenner. Så er det bare formlæring her. Oh my god. Oh my god. Hvad så, Vigga? Er vi klar? Eller? Er vi klar til det, Vigga? Tror jeg nok nærmere. Just a crush, but what a nature brush. You and I were out too late. Started in my car, might have gone too far, but we were down to make mistakes. Det var fantastisk. Det var virkelig fedt. Det var noget, det var bare afslappende. Altså det var ikke fordi man stod blomast og nej, der var et godt sted, ikke? Jo, og det var bare sådan en fed stemning. Så hvis Lani nogensinde kommer til Danmark, til Danmark igen, så vil vi bare lige sige til jer, overvej lige at gå ind og høre dem. Ja. Giv dem et tjek på Spotify også. Ja. Og vi vil også gerne sige tak til Vega, ikke, Pia? Jo, vi vil gerne sige tak til Vega, fordi vi måtte komme ind og se Lane i aften. Ja, det er et hyggeligt koncertsted. Nu skal vi skrive sig. Tak til Vega. Så er jeg kommet hjem igen, og klokken den er 12:30 om natten. Det er ikke skide godt. Klokken er rigtig, rigtig meget. I forhold til, at... jeg skal i skole i morgen, og jeg skal være i skole fra kl. 8 til kl. 16, så det er en lang dag. Men det har bare været en rigtig hyggelig dag, og jeg vil ikke have været den foruden, fordi det var skide hyggeligt, og det var Lani var mega gode, så jeg er rigtig glad for at tage med. Jeg er kommet hjem nu, og klokken den er rigtig mange, og jeg skal møde kl. 8 i morgen, og jeg er gået og børste tænder nu, og kom i seng. Så ja... Det har været en rigtig fed dag. Det var en virkelig, virkelig fed koncert. Lane, de er bare seriøst. De er pisse cool. Og tusind tak til Vega for, at vi fik muligheden for at komme ind og se dem og høre dem. Det var fantastisk, og de var virkelig, virkelig gode. Så ja, tusind tak til Vega. Og så ja, alt i alt har det bare været en hyggelig dag. Selvom at jeg stort set hele dagen ikke har lavet noget, så var det bare rigtig hyggeligt at se Louise igen og Helena igen. Og bare være sammen med os tre, det var rigtig hyggeligt. Så ja. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med, og så håber jeg, synes, at vloggen var hyggelig. Giv den et like, hvis I synes det, og så husk at subscribe til vores second channel, hvis I godt kunne tænke jer at se flere videoer, sådan lidt mere personlige videoer for os af. Så er det helt klart her, I skal abonnere. Og så husk at følge os på alle de sociale medier. Alt er selvfølgelig linket ned i beskrivelsesboksen. Men i hvert fald, I må bare have det rigtig godt til, at vi ses igen i næste video. Hej hej!